Hvorfor er det video? Hvorfor skal vi have det på video? Mig og Krista er på hver sit hold. Krista er en youngster, jeg er senior. Og vi er fra Divas Cheerleading, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Fordi lige nu står vi klokken, jeg ved ikke hvad, om og det er det virkelig seriøst, ikke? Om natten. Jo, det er. Om natten. Klokken 9 eller sådan noget. Okay, nat og nat, ikke? Aften. På en skole, der hedder Stævns. Hvad? Nej, det var den anden. Den er vist... Stenvad. Det var lige på Triggers, der vi fortalte os, hvad skolen hed. De er klogere end os. Ups. Stenvadskolen. Var det ikke den hed? Jo. Nej. Jo. Det siger vi, den hed. Og har meget farverigt. Har mange billeder. Nej, synes jeg. Det må man ikke sige. Det er vores vært. Ja. Har mange flotte Barbie-billeder. Hvilket jeg personligt er meget. Klip og gæt står der på. Monira. 3. A. I er de samarbejdende. Det må siges at være Divas Cheerleading. Så det er sådan en smiley-face der. Det er god kaffe. Hey, gangster. Det fandme også, ikke også? Ja. Okay. Vi har et musiklokale, som er låst. Vi kan ikke komme ind. Hvad for noget? Og rundtur på Stenvadskolen. Kom, Krista. Jeg tror, vi er sindssyge. Det er I det også? Det er vi jo også. Okay, farvel. Eller I kan stadigvæk rundtur, eller hvad? Der er lærerværelse. Nej, vi lige ved sådan et lærerværelse. Jeg kan heller ikke komme ind. de vidste, vi kom, så de har låst den dør. Jeg kan godt komme ind. Hvad er det? Sprogcenter. Der er computer, der er ikke det. Orla-prisen. Det er sådan noget med at læse bøger. Det er ikke sådan noget med at tegne her med. Nej, det er noget med at læse bøger. Det er hans røv. Det er ungdommen nu til dag, ikke også, Krista? Det er vi produkter. Ja, det ved jeg. Lad os se, hvad vi kan finde. Der er toiletter, jeg kan finde. Der har vi været. Okay. Filmen var dumt. Kom så. Jeg skal lige med en... Helt op og rør. Det står rigtigt. Jeg gider så ikke lave en eller anden filmespring på 1. Jeg har så skadet noget. Det var en film. Det var det. Vi kan bare finde. Brug for hjælp, Krista? Ja. Kom lige op med det, Krista. Det var lige... Og så rammer hun.